God damn it. Hey dudes, og velkommen til første afsnit i min anden serie om DC Overwatch. Jeg har nemlig lavet en serie om DC Overwatch før, men vi havde det så mega meget sjovt i det mod, så vi har besluttet at lave endnu en serie om DC Overwatch. Til jer, der ikke har spillet modet før, så er det, bygger det på det almindelige DC, men der er tilføjet en helvedes masse våben, militærbaser, og vi spiller på en mega fed server med mega meget aktivitet. Og der er garanteret PvP og action stort set hele tiden, når man spiller på den her server. Det er ikke et mod, man er friendly i. Så derfor vil jeg nok ikke se mig rende rundt og møde nye spillere og lave ting sammen med dem. Til gengæld vil jeg spille sammen med Kasper og måske Michael, hvis han får tid. Og så vil vi ellers bare få en masse mega fed action. Senere i videoen vil jeg fortælle dig, hvordan du kan være med i min giveaway, så du kan vinde Arma 2 Combined Operations. Det er altså alt det, der skal til for at spille det almindelige DayZ mod. Så du kan komme i gang med at spille DayZ, hvis du ikke har prøvet det nu. Hvis du har DayZ, så vær med alligevel, fordi det kan godt være fedt med en mule-konto, hvis du har tænkt at spille DayZ Epoch. Men nok snak, lad os komme i gang. Har du tjekket, hvad hedder det, den der pop derovre? Nej. Jeg tjekker lige, om der er clothing. Jeg har ellers noget til dig, hvis det er. Ah, okay, lige meget. Så kommer jeg tilbage til dig. Er der lige mange zombier nu? Jeg har lige puttet det i din backpack. Der er ikke plads. Så tager det for min. Jeg skal lige... Tilbage, mand. Nå, du var ved at tage noget. Jeg skulle lige have gjort plads der. Du har også øl og sådan noget. Alt muligt lækkert. Alt til en hyggelig aften. Okay. Må lige tage noget? Nej. Jeg tager lige noget mad og noget. Det er også fedt ud. Det er noget tøj, det der. Jeg har lidt til. Ser det fedt ud? Ja. Jeg kan ikke se en skid, mand. Det er det der, det er sådan ligesom der Danish Military lidt. Bare mørkere. Har du... Du skal lige have en bedre gun. Ja, hvor er den? Tag lige noget fra min backpack. Der er et CSO eller en MP17. Okay. Så tror jeg godt, det ved, hvad jeg skal have. CSO? No. Alright, let's roll. Er du klar? Der er mange zombier. Ja. Den slår på mig. Jeg ender bare til de efter dig. Let's go. De kan slå mig ind i bilen her. Au. Kør. Det er mega sindssygt. Ej, jeg skal have penge, ellers det hele ryster nu. God damn it, mand. Godt, jeg tog nogle ekstra. Er der noget i bilen? Nej, jeg har ikke kigget, men jeg har ikke lagt noget af. Jeg stopper lige på den anden side af sniperen. Jeg kan slet ikke køre den, når det hele ryster sådan. Cover you. Cover me, dude. Det var godt. Der kommer en bil. Ja, skyd dig ind i bilen, inden den kører derned. Jeg er død. Har du ham? Ja. Han er down. God damn it, man. Jeg kørte bare direkte ind i mig. Og bilen. Ja. Man tager hans clothing. Tag det hele. Også tag mit. Og han er der med. Hvis han lytter, I vil. Jeg fatter ikke, jeg ramte ham. Jeg er med noget, der hedder... Jeg er lige ved Chanaros Quarry. Hvad er det? Okay, jeg ved, hvor det er han. Nå. Vi tjekker lige, om hans bil er godt. Good. Smadret han vores? Jeg tror jeg. Den er også fed, den er meget. Der er også en fire station på vejen, vil I ikke have loot? Den jeg kan se nu, tror jeg også. Ja. Jeg har kørt ud for den nu. Ja, jeg kan godt se det. Ja. Kan du se mig? Ja. Så jeg tror ikke gør det over. Ja. Slukker du lige lyset? Ja. Ja. Blink. Jeg havde det godt lige tændt kort. Den er mega fed, den her bil der. Er den hurtig nok? Tjek lige, hvad der er i den, så tag et eller andet våben med. Jamen, jeg kan bare tage det ind i, jo, der går med. Hvordan er det nu, man gør? M. Det kan man måske ikke. Kan man ikke det? Så
Og så units. Nej, man kan jo slet ikke trykke på noget derinde. Jeg tjekker, hvad der er i den. Han havde DMR. Wow, der er mange våben deri. Der er nemlig meget lort i. Woodland. Og der er også clothing. Der er ghillie suit til os. Jeg tager lige den her Woodland. Er det ikke sådan noget ghillie, jeg har på nu? Jeg ved ikke. Eller nej. Det der Woodland, synes jeg også, at huske var meget fedt. Ja, det er altså også meget fedt, det der Woodland. Jeg tror, ghillie er federe, men det er altså ikke helt dumt, det der Woodland. Fuck det, jeg beholder det her Woodland. Det giver mere street credits. Jeg har ghillie på, ikke? Hvad skal I se lige om lidt? Der er altså igen ikke nogen magasin med sådan her CSO, eller hvad? Jeg har noget. Min backpack. Er det en SR? Det har jeg ikke, nej. Bruger den bare standard? Nej. Den bruger 762. Nå, jeg ved ikke, om den er mulig, vi skal skyde med standard, ja. Lad os køre tilbage. Roger, er klar? Bil foran os. Er du klar? Han er død. Er han ikke? Jo, han er død. Og jeg skal bruge en bloodbag, Kasper. Ja. Jeg skal jeg prøve at vente 2 sekunder? Ja, det er da ikke det. Jeg er på 1000 liv. Okay, hvad er der inde i din backpack? Ja, det tror jeg. Du har ikke nogen? Nej, jeg har ikke nogen. Nå, nej. Ellers så har jeg min inventory. Jo, prøv at vente. Der var vist en. 2 sekunder. Jo, blot back. Jeg passed out. Chill. Er du sikker på, at han døde? Fik vi ham? Ja, ja, du fik kill. Okay. Men det er formentlig vores bil, det der. Den vi havde før. Han blev wasted. Det var eddermame tæt på, at jeg døde. Jeg var på lidt over 1000 liv. Han fik lige skud på mig. Ja. Er du med? Er du inde? Ja, nu er jeg. Nice. Ja, det var også en MK17, han ramte dig med. Ja. Vi har ikke spillet særlig længe, vi har allerede fået en del action. Ja, det er meget fedt. Så er det dance igen. Optager du? Ja, ja. Fedt nok. Så alt. Også din kæreste. Hov, bil lige foran os. Jeg venter lige med at gå ud. Hang. Oplæg den af. Eject, eject. Han blev den af. He's down. Unscoped. Er han ikke død? Jo, Bunny Rabbits killed Tampa. Ja, jeg har bare ikke fået noget kill. Ramte han dig? Nej. Ramte heller ikke mig. Han åbnede bare op. Han havde også kun Mac og Ruff. Det er ikke nok. Så ville jeg nok ikke have valgt at slås. Nej. Ødelagde han vores bil? Nej. Jeg ved ikke. Han bragede ind i den, gjorde han ikke det? Jo, jo. Jeg holdt stille. Jeg var friendly. Det kan også være, at vi bare skal blive her. Jeg flyder med biler hele tiden. Skal vi lave en roadblock? Skal vi gøre det? Det var meget fedt. Så kan vi ikke bruge hans bil. Hvis nu du henter den anden sort, så tager jeg den her og så lige laver. Der er ingen grund til, at vi ødelægger vores egen bil. Ja. Den er ødelagt. Der er ikke mange hjul på den der. Åh, hvor nederen. Men du kan bare køre derhen, så tager vi vores bil, så kører vi hen og henter den. Der er også en Betty-van lige bag os. Åh ja, tager vi også. Masser af action her. Laver du? Er du inde? Nej, ikke nu. Du gik ind i det, der var skøn. Jeg er lige klar. Go, dude. Det er fandme svært, det der med, hvornår man skal gå ud af bilen. Og ja. Hvis man går ud for tidligt, så jerner de bare ind over. Hey, se grisen. Fuck, den ser gay ud. Skal jeg så den der bitte vand? Ja. Jeg løber bag ham. Så
Nu skal vi bare håbe, at der ikke kommer ind i det armored. Ja, det løber nederen. Vi er næsten nødt til at spærre hele vejen, eller hvad? Ja, bare kør den ind i siden, så kender vi den anden og kører ind fra den anden side. Ja. Like this, man. Jeg kører, så man ikke kan se det der lige der. Så ved de, der er noget fishy. Ja, perfekt der. Jeg går ud. Hvordan skal jeg være henne, mand? Fedt. Slukker lige bilen. Ja, ja. Sure thing, bro. Skal vi være på hver vores side af roadblocken? Sådan så at, hvis der, altså, så kan vi ramme dem fra begge sider, ikke? Ja. Jeg tænker måske, ja, det er en god idé. Jeg kan være ved det der skilt der. Der er der ingen, der ser dig. Nej. Det kan også være, at vi skal være længere væk fra vores roadblock. Ja, det tænker jeg også på. Men det er alligevel også fedt at være i sin, selv ved sin roadblock. Som om sådan en checkpoint. Ja. Åh, det er fedt. Det var ligesom, at jeg kunne vende den der bil lidt. Ja, ja. Så var det godt. Kan du se det? Ja, du hammer løs i den, mand. Det er helt perfekt nu. Mega god roadblock, det der. Jeg ved ikke, hvor godt det er at stå nede i roadblocken der. De ser, så ser de også på lang afstand, og så ved de, der er noget fishy. Ja. Det er bedre, de tror, det er bare noget, de skal køre udenom. Ja, det er rigtigt. Hvad for en, ja, det kan være, vi skal kigge hver vores vej jo egentlig. Ja, altså jeg har øjnene ned på roadblocken, sådan så når de kører langsomt ud i græs, altså. Ja. Men selvfølgelig, hvis du kan få sådan en direct line of shot. Kom nu. Ja. Her vil de bygge sådan en fed roadblock. Ja. Ej, der må komme. Vi må få kill til det her. Det må vi. Fyldt med loot. Tre biler, tænker de. Wow. Skal vi da have? Ja. Og så lugter de lunden og gunner den. Skal de være hurtige, fordi de kan ikke se det, før de kommer om svinget. Nej. De kan se det sådan rimelig langt væk nordpå, ikke? Mm. Men. Hvor er du henne dernede? Jeg sidder bag den der, den skodbilen. Okay, men ryk, altså, så du er exposed for nord, eller? Ja. Okay. Det, jeg kan ikke se mere end, jeg vil se en 700 meter eller sådan noget. Jeg kigger der om en gang imellem. Okay. Fandme værveligt. Nej. Jeg kunne selvfølgelig sætte vores bil, sådan jeg sad imellem dem. Ja. Sådan halvvejs ind. Så er hele vejen bare ikke dækket, hva'? Nå, men jeg gør bare sådan her. Sådan der, kan jeg godt gøre, som den er, tror jeg. Jo, den er helt dækket stadigvæk hele vejen. Så kan jeg bare sidde her, så kan I ikke se mig, der han fra. Fedt. Kom nu, der er så mange på den her server. Ja. Der er ikke nogen, der har skrevet i chatten, at vi er her, vel? Nej. En eller anden tosser, der lige skriver, roadblock, krydtøj i cap. Han vil ikke engang opdage det, uden at dø også. Den kan bare komme sejlen i en båd eller sådan noget. Eller man kigger langt ud. Vi har godt kørt ind og campe elektrisk der. Ja, vi kan være med nogen på vejen. Det gør vi formentlig. De kommer kørende alle sammen lige snart, vi går herfra. Jeg kommer ned til bilen. Ja. Det er egentlig også den rette død for mig det her, hvis det er, at jeg ikke når at skyde hjulet på den. Og han brager ind i den hvide. Han brager ind i den hvide, så bliver jeg bare kvæst mellem vores jeep og sådan. Jamen, du er god bait, så får jeg ham jo, når han ikke kan komme videre. Ja.
tror jeg tager close range på, så når vi skal køre, hvis vi skal hoppe ud og skyde. Klar? Ja, vil du køre? Skal jeg køre? Du kører. Roger. Nu kan du ikke sige det, fordi jeg har bedste FPS med. Nej. Selvom det har jeg. Du er 60. Ja, jeg er kun 60. Det sucks. Du skal have sådan en skærm her. Ja, jeg overvejer også. Jeg ved ikke, er det elektro, vi skal bare til, og så smide bilen, og så se, hvad vi finder der? Altså, det er lidt hit and miss, når vi kører rundt og møder andre biler på den her måde, ikke? Jo. Det er lidt tilfældigt, hvem der lige vinder. Ja. Vi er til gengæld to jo, for det meste, og de er en, men... Ja, det der har reddet os begge gange, ikke? Jo, altså har du været færdig før. Ja. Ja, ja, helt bestemt. Og du døde første gang deroppe, så... Ja. Så det er fordi, vi er to, vi kan... Hvis vi har Michael, så kunne vi bruge ham som bait. Ja. Så går han bare ud, og så kører vi lidt væk, og så skyder dem. Super god bait. Nå, en død survivor der. Ja. Bil lige foran os. Armored Humvee. Så kører for saten. Okay, er vi ud, eller hvad? Ja, get the fuck. Og jeg er nede, mand. Shit. Det er et kæmpe problem, at man har sådan en stor gun på. Er du også færdig? Ja. God damn det, nu. Jeg er ikke færdig endnu, men jeg går sådan rundt med sådan en kører. De var kommet op i vores roadblock lige om lidt. Nej. Der var seriøst gået 10 sekunder, så var de kommet op i vores roadblock. Jamen, jeg tror ikke, vi kunne have taget dem. Jo, jo. Hvor ærgerligt. Det var kedeligt. Sådan en skulle vi have haft til at stå i vores roadblock. Ja, synes jeg. Det her var første afsnit i min anden DC Overwatch-serie. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan få lavet en masse nye, mega fede afsnit med super meget action og kills. For at være med i min mega fede giveaway, så er det eneste, du skal gøre, at gå ind på min Facebook-gruppe, like den, og så skrive i giveaway-posten derinde, at du har liket min Facebook-gruppe. Så vil jeg fredag den 24., altså om lige knap en uge, kl. 20, trække en vinder blandt alle jer, som har kommenteret på min statusopdatering. Og vinderen får selvfølgelig direkte besked over Facebook. Du finder selvfølgelig et link til min Facebook-gruppe i beskrivelsen, og jeg håber meget, at du vil like den, fordi planen er, at der kommer meget mere sådan noget her i fremtiden. Og jeg håber også på, at vi kan få lidt gang i den derinde med lidt debatter, lidt spørgsmål osv. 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 Det du ser her i baggrunden, det er Altis Live til Arma 3. Det er et RP-mod, hvor man kan være strisser, man kan være rebel, eller du kan bare være civilian, eller druglord, eller hvad fanden du vil. Det er faktisk ret sjovt. Man kan få ret meget tid til at gå med det. Hvis I gerne vil se mig spille noget mere af det, så må I endelig skrive det i kommentarfeltet. Og jeg tror godt, jeg kan få Kasper eller Michael til at være med. For det tror jeg seriøst, vi kan få mega meget sjovt af det her ved at trolle folk. For det er fucking altid sjovt. Men som sagt, hvis I gerne vil have, at jeg spiller noget mere af det her altids live, så må I endelig smide en kommentar i kommentarsporet. Det var udenbart alt for denne gang. Tak fordi du så med, og jeg håber vi ses i næste afsnit.